For de fleste af os, der er en flødebolle, nøjagtigt som det lyder at være, nemlig en lille bolle af fløde. Men for min næste gæst, der er denne lille uskyldige snack faktisk hans billet til udødeligheden. Nej, han skal ikke lade sig nedfryse i en flødebolle til det absolutte nulpunkt. Eller skal han? Skal han faktisk ikke. Nej, derimod så skal han forsøge at spise 100 flødeboller på 90 sekunder. Og manden, ædedolken med den søde tand, han sidder ved siden af mig. Velkommen til Svenne Olotta. Tak skal du have. Selv tak. Nå, Svenne, hvordan får en mand som dig pludselig ideen, at man vil spise 100 flødeboller på 90 sekunder? Eller, lad mig prøve at vende det om og spørge. Hvad fik polakkerne til at tage til Lolland for at høste kartofler? Altså, kedsomhed, ikke? Tror jeg. Godt. Det bliver spændende at se, om du klarer det i dag, Svenne. Jeg ved, det er ikke første gang, at du har ligesom prøvet at komme med i en Guinness-rekord. Nej, jeg har prøvet en del gange. Første gang, der prøvede jeg at komme i som den ornitolog, der har opdaget altså flest nye fuglearter. Ikke? Ornitolog. Ja, meget spændende. Hvordan gik det så? Altså, jeg rejste rundt på, ligesom på hele verden, altså hele verden rundt. Jeg var lidt af en globetrotter, ikke? I 7 år. Og, eller, jeg brugte en del af de 7 år, brugte jeg nok på Møen. De meste af de 7 år, vil jeg tro. Og så var jeg i Kiel en weekend, men mest på Møen. Borneo? På Møen? Borneo, Svenne? Ja, over ved Clinton, eller hvis, ude ved Ulfshale derude. Nej, det er Borneo. Jeg tænker på Borneo der med aberne. Så har jeg nok ikke været der. Nå. Okay. Er der aber på Møen? Ikke, nej, det tror jeg, altså, det skal være sådan lidt meget små, for jeg har ikke set det i hvert fald. Det gjorde jeg heller ikke, men jeg så en del fugle. Ja, Hvor mange arter opdagede du rent faktisk? Eller, altså, jeg så ikke nogen fugle, der ikke var blevet set før. Jeg så bare en del fugle, ikke? Altså, jeg så ikke nogen nye arter. Men det vil så sige, at du fik ikke rekorden? Nej, altså, men jeg så en del fugle, ikke? Men du var så tæt på, om du fik den ikke? Nu gik jeg efter at se fuglene, og jeg så dem. Ingen rekord kan jeg så forstå. Jeg så ret mange fugle. Nu har jeg researchet lidt på dig og fundet ud af, at du faktisk også har prøvet en anden rekord, nemlig 200 meter løb. Ja, det var næsten en succes, fordi altså mellem mig og så altså rekorden i verden, ja, der var måske 12 sekunder i alt. 12 sekunder fra rekorden til jeg kom. 12 sekunder, det svarer til fra nu. Til nu. Ja. Det er 12 sekunder. Det er ikke meget, altså. Det er ikke meget, vel? Nej, men det kan man ikke nå meget på. Men Svenne, i dag der er det noget helt andet. Der er det flødeboller på tid. Ja, i dag. Og er du nervøs? Altså, du skal jo selvfølgelig tænke på, ikke, at 100 flødeboller på 5 sekunder, altså, det er jo næsten en flødebold i sekundet, altså. Det er faktisk mere, Svenne. Ja, det kunne vi jo diskutere i flere timer, hva'? Ja, ja. Okay. Mere. Ved du hvad jeg synes, Svenne? Jeg synes, vi skal, hvis du ikke har nævnet uden på tøjet, så synes vi, kaste os ud i det og, gå til fedtefad. Skal vi gå over og kigge på rekordforsøget? Yep. Ja, Svenne. Hvad? Der er det så. Hvad, så der har været der 120 eller 140, ikke? Her er 100 flødeboller. Der kunne du godt have nærmet mig, for det ligner 120 eller 140. Det ser ud som om, der er mange flere. Der er 100 flødeboller. Men vi har aftalt, at vi skal spise 100, så hvis der er 100, så du siger, der er 100. Der er 100 flødeboller. Jamen, så gider jeg ikke tælle dem. Og her er et stopur. Okay. Og det vil så sige, at nu skal vi så sætte rekordforsøget af 100 flødeboller. 100 flødeboller på 90 sekunder. Er du klar? Det kan du tro. Svenne, er du klar? Ja, det kan du bande på. Godt. Så starter vi stopuret til rekordforsøget. Nu! Okay. Nej, helt ærligt. Har I ikke en tallerken og en gaffel eller noget? Jeg skal videre i byen. Jeg vil bare nødt til at have chokolade på fingrene, så det vil være meget rart, hvis... Kom. Godt. Så er vi klar. Okay, godt. Okay, kom op med... Kom lige her. 20 sekunder. Ej, så kan man aldrig få den til at stå ordentligt, vel? Ej! Kom nu, Svenne. Nej, de smager lidt mere klæbrigt, end jeg lige sådan lige huskede, de smagte. Kom nu, Svenne. Kan du få en danskvand eller noget? Du får danskvand ind til Svenne. Danskvand ind til Svenne. Danskvand. Det er tonic. Det er tonic, går det, Svenne. Kan du holde den her, så er du sød. Tak skal du have. 40 sekunder, Svenne. 40 sekunder. 45, Svenne. Svenne. Er du tid på den her? Nej. Måske det er en rekord, så kan vi glemme dem her. Så... Nej, Svenne, jeg tror du skal koncentrere flødebollerne. Okay, på den igen. Okay. Kom så. Kom så, Svenne. Og mens Svenne forsøger at slå rekorden, så skal vi til noget helt andet. Kom så, Svenne.
Kom så, Svende. Kom så, Svende. Kom så, Svende. Kom så, Svende.